28.5.2016. Problemerne tordner sig op, og spørgsmålet er, hvad sker der fremadrettet? Vi har som de tre helt store major drivers, Brexit, og så den melding, der kom fra Fed i går, fra Janet Yellen omkring, at hun tænker på gradually at hæve renten. Men vi ved ikke hvornår, men formentlig snart. Og så er der så US præsidentvalget. Jeg skal i den her video forsøge videst muligt at helt undgå politik og isoleret set kigge på den tekniske del og hvad der vil foregå fremadrettet, som jeg ser det. Til almen info, hvis man går ind på YouTube og tjekker begrebet økonomisk kollaps, så er det faktisk i dag. Her kvart i fire, der kan jeg konstatere, at det er ikke sket, og verden er gået under endnu. Og vi må så se, hvad de resterende godt og vel 8 timer, der er tilbage i dag, kan nå at medføre. Der er i hvert fald ikke noget, der tyder på, at dollaren den smelter ned inden for den tid. Men nu må vi jo se. Her er min quoteboard, der viser forskellige instrumenter. Øverst, der har jeg aktier, og nederst blandet. Det er alt sammen ugentlig graf, og det er alt sammen set op, så at vi kan se 5 kvartaler bagud. Af hensyn til overskuelighed, så vil jeg isoleret fokusere på, hvad der sker på Dow Jones. Så kan vi diskutere bagefter, hvad retningen vil være på de øvrige instrumenter, om de vil ligge i trend, eller om de vil trend anticyklisk. Men forholdet, som sagt, er holdt enkelt, så kigger jeg kun på Dow Jones. For at den her video den skal give mening, så vil jeg gennemgå noget generel teori først, inden jeg kommer ned til pointen. Forklaringen er, at kompleksiteten lige nu er enormt stor. Skal vi op, eller skal vi ned? Inden Brexit. Første billede, ganske almindelige trendkanaler. Teorien omkring det er, at vi kommer ned i bund, får en dobbeltbund eller en singlebund, ruller over og ruller op, efter vi har været en tur ned. Hvis man f.eks. bruger Elliott Wave-metoderne, så kan det være lidt svært ud fra det billede her at se, hvor at de forskellige levels er, men der ligger noget 1 og noget 2 og noget 3 og noget 4 og noget 5 hernede i bund. Og tilsvarende så ligger der så 1, 2, 3, 4 og 5 heroppe. Og så kan det stadigvæk være behæftet med en eller anden usikkerhed, fordi der er de der grundlæggende Elliott Wave-teorier, som skal tages med i betragtning. Men den linje her er interessant. Hvad der foregår her er, at da vi kommer igennem kanalen her på et tidspunkt tidligere i år, så begynder det at udvide sig til en dobbeltkanal. For at forstå, hvorfor det sker, så kig lige på det billede her. Jeg kalder den her formation for et flueben, der ligger her. Og den vil initialisere en downtrend, som det står her. Og det vil sige, at jeg vil forvente en udvikling, der ser sådan ud. Det resulterer i et samlet billede, der ser sådan her ud, at min kanal den bliver brudt her, og trenden begynder at køre synkron parallelt op i den kanal, der ligger her. Og derfor så er den her nye store mega kanal, den bliver simpelthen annulleret. Det betyder, at der opstår en todelt kanal, der ser sådan her ud, med et stærkt henholdsvis et svagt område. Og dermed sådan her, at vi får en primær henholdsvis en sekundær kanal. Og der er egentlig ikke så meget mere at fortælle til det billede, andet end vi lige nu bevæger os opad og ligger heroppe i toppen et eller andet sted. Det kan vi ikke se på den her graf, men det kommer om lidt. Jeg skifter herover til et helt andet emne. Vi var enige om, at vi sluttede med en dobbeltside kanal før. Og nu vil jeg begynde at beskrive lidt mere detaljeret omkring kandler, fordi det bliver afgørende for den næste bid. Billedet viser, at vi har en upside. Og vi starter i bund, bevæger os op og falder tilbage til luk. Det resulterer i den candle, vi har her. Og dermed en stor, entydig, solid candle. Det vil sige, at vi går fra en line graph til en candle. Men hvad udtrykker den candle? Candlen, og lige sådan, når man kigger på en komplet candle graph, det udtrykker hver candle en eller anden udvikling. Og den kan man ikke se ud af candlen. Man kan bare konstatere, som det er vist her til venstre, en bullish udvikling. Så derfor, hvis man skiller candlen ad, så kan den have to udviklinger. Den kan enten have en usikker udvikling, eller en meget tydelig udvikling. Det vises her. De to muligheder, der er, henholdsvis
Information eller flueinformationen. Det skulle være bogstav N. Inden jeg går videre til selve trendmønsterne, så vil jeg lige prøve at forklare her lidt om de klassiske gaps. Altså et gap. Og hvad er det gap så? For det første er det nødvendigt, når man skal have tale om gaps, at man har flere kandler at kigge på. Man har en basis kandel, man kigger på som udgangspunkt, og det er den her. Altså et eller andet udgangspunkt. Og den næste kandel vil så afsløre, hvordan gabet det lå. I det her tilfælde, der kigger jeg på det, der hedder inside body gap, eller også kaldet inside bar gap. Altså, vi lukker i et eller andet niveau og gaber ned i det tilfælde her. Og dermed ligger vi inden for kandlens range. Og så kan man så se her, hvordan kandel nummer 2 ser ud, som et eksempel. Og her er den anden gap type. Det vil sige, det er gap outside range. Det vil sige, at vi gaber op fra det her niveau, hvor vi lukker, til åbningspunktet. Og i det her tilfælde er der også tale om det, der hedder et partiel gab, det vil sige delvist fyldt gab. Det vil sige, at vi har en basiskandel her, og afhængig af, hvor vi åbner op efterfølgende, om vi lukker op et eller andet sted inde i range eller udenfor, så får vi to forskellige typer gaps, henholdsvis inside range gab, henholdsvis outside range gab. Har det nogen betydning, hvor vi gaber op henne? Ja, det har det. Her der ligger high level, det vil sige det højeste niveau, for eksempel i går, hvis nu den her candle til venstre repræsenterer udviklingen fra i går. Hvis vi gaber op et eller andet sted op over high level, så er det et udtryk for, at interessen for det her instrument er helt klart bullish, og vi meget gerne vil længere op. Gaber vi derimod op et eller andet sted inside range, og ordentligt købe inden i selve bodyen, så kan det tyde på, at både det punkt er resistant, og det punkt er resistant, og dermed at det bliver meget svært at komme opad, og tendensen vil typisk i udgangspunktet være, at vi skal ned. Det er ikke entydigt. Det kan sagtens betyde, at vi skal op, men så skal vi i hvert fald have taget det resistant level, og det resistant level ud, hvis vi skal op og generere bullish udvikling. Så det vil egentlig bare sige, at hvor kursen blev forkastet i wick-området i går, så kan det sagtens være, at vi får en eller anden rollover situation her, hvor det rent faktisk viser sig nu, at old resistance bliver til ny support, og dermed sådan. En anden ting, der er interessant at se på, det er, prøv at lægge mærke til de to kandler, jeg har herude. De er fuldstændig ens, de to formationsmønstre. Og så alligevel ikke, for den ene lukker rød, og den anden grøn. Og forskellen her er egentlig, at det er præcis samme mønster, men to forskellige farver på den sidste kandle. Det er to helt forskellige historier. Og det kan man så konkludere ud af det her, at det er meget vigtigt at holde fast i, hvor er det første range, det vil sige range på den første candle, og hvor lukker den anden candle i forhold til. For som det står her, så er den ene godt nok bearish, og den anden bullish. Men vi ligger over det stærke område, eller over det skillelinjen mellem det stærke og svage område på den første candle. Og her kan man faktisk ikke sige med sikkerhed, hvorvidt det her op, det er resistanceområde, eller det her nede, det er større supportområde, og deraf, og faktisk hele det nederste område her, det rent faktisk er support, så candlen i virkeligheden vil vælge at gå den vej her, altså i den næste candle. Du ved formentlig godt det her, men nu fortæller jeg det alligevel. Der findes utrolig mange candleformationer, det vil sige mønster, der består af mere end én candlestick. Og til venstre her, der ser man bullish kombinationer, og til højre ser man nogle eksempler på bearish kombinationer. Det skal vi ikke bruge til noget lige nu. Det er bare for at demonstrere, at det findes. Og det tænker jeg, det ved du formentlig. Hvis jeg vender tilbage til de ugentlige candler på Dow Jones, så bemærker jeg, at den sidste candle altid er vigtigst. Og det vil sige, at det er tilfældet den her massiv grønne bullish candle, vi har her. Er candleformationer, der ligger tættest op på den grønne candle, er typisk de candles, vi ser her, eller candlemønster. Og det vil sige, at den første her, den repræsenterer denne uges udvikling, og de efterfølgende, de repræsenterer sig henholdsvis næste uge og ugen efter igen. Hvis jeg skal prøve at konkludere noget på det her, så er det, at lige meget om vi gaber op, eller som her vi gaber ned, så er der en potentiel risiko for, at vi bliver ramt over i en eller anden snydeformation. Og det betyder kort og præcist, at det jeg absolut holder
helt fokus på i den her kommende uge er, hvad sker der med lukkekursen? Hvis vi begynder at bevæge os under luk, enten i åbningen eller senere, så begynder jeg at se problemer forude i forhold til, at vi kan gå ned. Hvis jeg holder fast i de ugentlige kandler og zoomer ind, så får jeg et billede, der ser sådan her ud. Og hvad der er absolut vigtigt for mig at fastholde her, det er, at punkt 4 i downsiden bliver taget ud. Og det kan altså indikere, at det her det er det nye support level. Og der er afgjort et problem i forhold til det short her. Fordi den trend her, den lige nøjagtigt beviser, at man er i stand til i flere uger at forsøge at presse kursen ned. Og man når faktisk ned til et punkt, hvor det begynder at runde over. Og det øjeblik, det ruller over og runder, så begynder kanalen upside på short term faktisk at ligge sådan her. Og der, så kunne man sagtens forestille sig en mandag, der så sådan her ud. En lille rød fætter her, og så bliver det ellers bullish derefter. Og det betyder, at trendmæssigt, så kan man faktisk forestille sig, at noget som det her godt kan ske. At vi simpelthen går fra et primært kanalområde ned i et sekundært kanalområde her, og begynder at køre op over 18.000. Så det område, der ligger her, med den wick, der er lige der, det er afgjort interessant at se, hvad der sker med det. Og tilsvarende er der altså også med det 17.500 her. For hvis vi kommer ned omkring det niveau, og dermed er i stand til at lave noget, der minder om en bearish, en golfing eller harami, i det område, der ligger her et eller andet sted, og dermed kommer ud på bagsiden, eller på undersiden af kanalen, så er der potentielt mulighed for mere downside. Men så skal 17.500 tages ud. Og det skal det gøres i forholdsvis nær fremtid. Ellers så risikerer vi potentielt også, at den sidste mulighed bliver aktuel, nemlig at vi bare tager den videre mod højre, og ikke rigtig kommer nogen vejen på grund af usikkerhed. Så det er egentlig, vi fastholder, det er, vi skal op over det niveau her, eller vi skal ned under det niveau, før vi egentlig kan sige, hvad retningen på markedet er. Lige nu er det mest sandsynligt, som jeg siger, at kanterne foreslår lidt ned, potentielt muligt i hvert fald. Trenden foreslår ret solidt mere optur. Og så kommer jeg at sige, så egentlig spille sammen med alle de øvrige indikatorer, sammen med fundamentalerne, og blive det afgørende. Så derfor, meget kortsigtet, der er min konklusion. Lukkekursen for den her uge, den er kritisk. Vi får en kæmpe upside candle i en noget, der minder om en short term downtrend i en longer uptrend. Det kan næsten ikke blive bedre med hensyn til rådet. Og selv en man go away er i hvert fald blevet dokumenteret, at det er i hvert fald ikke tilfældet. Og samtidig så er der jo kæmpe spændinger både på den politiske side, men også på den tekniske side omkring med Brexit. Der er flere teknikere, der simpelthen siger, at Brexit bliver ikke aktuelt, og selvom det gør, så får det ingen indflydelse på trenden. Den overordnede trend er stadigvæk bullish, og jeg har ikke svaret på det. Så det eneste, jeg kan sige, det er, at jeg holder øje med lukkekursen i fredags, og på, om det her det bare var et bump. Altså, der er med en massiv candle i noget, der begynder at minde om en downtrend, eller om det reelt set er en continuation af bullish. Og det er det nærmeste, jeg kan komme det.